Hvad så alle sammen? Velkommen til den her fuldstændig vanvittige video. Okay. Altså, vi bliver nødt til at se, hvordan det går med Ole jo. Og det er jo sådan set meget smart, når vi har set så meget Josefine Simone, og der er Ole jo altså med i, næsten med i hver video jo. Du ved, så kan vi lige så godt se Ole. Og jeg har ikke set, hvad der sker med Ole længe. Du vil se, jeg tror, vi har set de første 4 videoer, og så er der altså kommet 1, 2, 1, 5, 9, 3, der er masser af videoer, man kan se her, du ved, ikke, i Oleland. Så lad os se, den det går med Ole, man kan se heroppe, du ved, fejrer 2-årsdag, så de er stadig sammen med ham i Emil der, så alt er varmt. Lad os se, hvordan det går i Oleheden her, ikke. Og jeg kan godt huske, vi så den der med Paris, og jeg begyndte at like her, så jeg kan huske, hvad jeg har set, for så kan jeg fandme ikke huske det, vel. Så lad os se, hvordan det går. Ikke? Kærestetur til Paris, del 2, brandalarm går i gang, misser fly, VR-verden drinks. Så det er det samme video, som søster laver, men det er jo også fint. Vi kører. Jeg vil gerne lige starte med at rose de første 2 sekunder. Ingen røv, ingen patter, ligesom som søsteren gør det. Det vil jeg gerne rose. Altså, virkelig fantastisk. Der er ikke røv, og der er ikke patter i de første 2 sekunder. Vel, flot, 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 flot. Og heller ikke noget musik indtil videre. Kæmpe ros indtil videre, det må vi sige. Fuldstændig grotesk, at man kan starte videoen uden røv og patter, uden musik. Fremragende, mand. Shit, det er godt, det her. Er simpelthen næste dag, og det er lortevejr. Ja, de var i Paris, og der var en, jeg kan ikke huske, hvad der slagede så meget. Jeg kan huske, der var noget med, de var på hotel. Jeg kan huske, det var på hotel, og så var noget med, så ville han gerne til fodbold. Hun ville gerne til en anden, så sagde, jeg skal altså se fodbold, du ved, ikke? Bob, så satte han sig lige respekt, ja. Varme tider. Godt. Det blæser og regner. Så er vi kommet over på vores lille restaurant her, og vi... Restaurant her? Okay. Vi sidder under læ nu. Ja. Jeg troede lige, hun sagde under læ. Under læ og Eiffeltårnet. Okay. Ubehageligt. På et Eiffeltårnet her. Rigtig hyggeligt, ikke også? Mm. Ja, han vil gerne væk. Det kan jeg godt forstå, men han er der. Og det er lækkert. Vi skal have noget morgenmad. Det er sjovt, hvordan hun klipper sådan noget, så er der bare et næste sted. Okay, hvad får de æde her? Hvad det er omelet i gæften og pomfritter til morgenmad? Shit, man. Pandekage, man. Shit, man. Det er varme tider. Så har vi fået en omelet her, og en pandekage, og... Omelet her. Og nogle croissanter. Hvad er det selv på? Så var det klip, så er der bare noget nyt. Ja, hvad så? Har vi været nede og spise morgenmad? Jeg ved ikke lige, hvor godt jeg synes, det var. Det smagte ikke så godt, det der æg der. Hvorfor? Så skulle det mega godt, hvad mener du? Det var kvalivare, bebe. Det var det sgu da. Det var meget godt. Nu skal vi ud og shoppe, fordi det er dårligt vejr, så vi ved ikke, vi gider ikke rigtig gå rundt, før det bliver. Skal ud og shoppe? Er det ikke udenfor, mindre er det shoppingcenter? Okay, der må vi se. Godt vejr. Ja. Det er planen. Stadig ikke noget røv og patter. Vi er altså 45 sekunder ind i videoen. Ikke noget røv og patter. Hold kæft, hvor det er vanvittigt. Like den her video, hvis du synes, det er flot, at der ikke er noget røv og patter i videoen. Fandme godt, altså. Hun er ikke lige så god til at redigere, det er hun ikke, men altså, det er virkelig varmt, at der ikke er noget røv og patter, det må man sige. Nu sidder vi altså ude at shoppe, fordi at metroen er bare lukket alle steder. Ja, nu er det No metro. Today, you know, right? But what, why? Just today. Okay, is it the whole day? Tomorrow, yeah. Så det hele dagen ikke værre. Så nu er vi nødt til at tage en taxa. Altså lige nu i Paris, altså i dag, dagen, når vi kører ned, så går de jo fuldstændig amok. De brænder det hele, fordi at præsidenten har hævet pensionsalderen fra 62 til 64. Der er brand i gaden, alt er lort. Så. Men det er lidt år siden eller sådan noget. Ind til byen, hvor vi så shopper, fordi det er vildt dårligt vejr. Hvad skal vi shoppe så? Hvad skal vi shoppe? Nu regner det sindssygt meget. Shit, det er godt det der. Og vi er lige... Det er derfor, man bare sidder derinde og bare spiller noget FIFA og holder sin kæft. Hvorfor kommer man udenfor? Der er ingen grund til. Shit, hvor der regner, baba. Ja. Vi har fundet sådan nogle her matchende sæt, som vi prøver nu. Mm. Matchende sæt? Okay. Ej, nej. Vi fjerner lige musikken her. Ej, nej. Matchende sæt. Ja, okay. Vi vil simpelthen have noget spise i den. Ja, det gør vi jo så ikke. Der var lige noget musik, der var nederen. Det var rigtig nederen. Men det er godt, der ikke er musik her. Det er måske sådan høre, vi skal til at spise noget yukami hami. Det er sushi herinde på sådan en lille bitte restaurant, vi har bestilt. Der var kun det kvindelige køn der. Der var ingen mand, der var meget sjovt. Hun kalder for dumplings. Prøv at se her. Kun kvinder.
Okay, det er måske... Ja, det er kun kvinder, kun kvinder. Ja, det er ikke? Restaurant, vi har bestilt. Og så kalder hun det, for dumplings, eller dumplings, ikke? Dumplings. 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 Så godt hun. Kommer der simpelthen mere. Så godt hun med dumplings. Den er god. Den er god. Meget varm også. Det er ærgerligt, der kommer musik på her. Det er ærgerligt. Det er ærgerligt, Okay, flere dumplings. Okay, mere sushi. Shit, det går amok. Tak for madbrud. Tak for madbrud. Hvor er det her? Hvor brudt det her lige glemt. Shit, man. Like den her video. Hvis du har en kæreste, og du kalder ham eller hende, eller den eller det, man kan være det hele nu til dags. Så like videoen, hvis du kalder din kæreste for brudt, eller du kalder din mor for brudt. Whatever, du ved, ikke? Vi har været i samme biblioteket nu, og vi har ikke fundet noget andet, end Emil har fundet et mobilkopper. Så nu vil vi gerne hjem igen. Det er klart, fordi man render bare rundt hele dagen og shopper. Det er jo virkelig sjovt. Man shopper ikke. Man går bare ind og køber noget. Man kommer ind i butikken, shum, der var ikke noget, ud igen. Du ved, lynhurtigt, ikke det der med, går rundt en time derinde sådan, der er jo ikke tid til jo, men det kan det kvindelige køn godt lide her. Klokken er sådan noget der, 4, og se, så når der endelig er en taxa, så er den slukket, sådan de pauser eller sådan noget, der er vildt nede. What så. The fuck is that? Så er det Mario. Det gør vi. Kan du prøve at gå derind? Ja, hvad er det? Det er jo det varme her. Så er der gaming eller hygge. Ej. Ja, godt. Det er helt meget det her. Men jeg prøver den her. Selvfølgelig er det, han er der stadig lille barn inde i. Selvfølgelig til ham, det er frem. Jeg er der også til lille barn stadig. Ikke? Altså, jeg er 35, men 5 i hjernen. Vi kører. Lille kassen her. Så er vi her, ikke? Eller basketball. Der er simpelthen også bowling her. Nu har vi købt 66. Close my eyes. Det er ærgerligt, at komme musikken op, hvor det er. Det er der ingen grund til. Ingen grund. Der er ingen grund til musikken op. Nul, baby. Shit, de giver en gas. Det er godt, det her. Det er fremragende. Det er simpelthen, han prøver det her. Ja. Hvis du kan lade være med musikken, så... Nej, lad være med det. Vi skal da høre, hvad der sker. Har VR-briller på? Ja, jeg har VR-briller. Kæft, du ser smart ud, brud. Surface er hot. Brud. Jeg har det af helvede. Det er simpelthen sjovt. Men jeg kunne meget federe. Jeg har aldrig prøvet VR. Jeg ved ikke, om det er varmt, men det er det sikkert. Jeg har det hovedpine lige nu, så det skal jeg i hvert fald lige prøve lige nu. Det er virkelig dårligt. Jeg sad og lukkede øjnene i det sidste minut. Der er ingen grund til musikken. Det er dårligt på den. Fordi jeg hun læser, så ligger hun musikken på i 2 sekunder. Så altså, der skal musik på den i hvert fald 10 sekunder, ikke? Og kan ikke ramme, eller hvad? Shit, hvor dårligt, man. Jeg havde ramt alle der. Jeg var også fucking verdens bedste, ikke? Hvorfor putter du musik på? Men indtil videre stadig ikke noget rør og patter. Det er fandme flot, det er det altså. Så nu må de gerne komme videre herfra. Der sker ikke ret meget her. Det gør der ikke. Der sker ikke meget. Shit, man. Rønt på kanalen. Det er jo en politiermænd, så de regner der jo. Det er det jo. Få med den. Så kører vi. Det er lækkert, det der. Varmt. Hvad så? Sådan. Shit, der er så også kamp. Vi er så indstillet mærke på den her, forstår man ikke? Nej. Altså, det er simpelthen, det er klart, at kvaliteten i videoen er ikke så høj. Hun er jo heller ikke så god til det, men altså, det hun kan godt, hun kan, ikke? Tak for mad, gør os på det. Tak for mad. Sådan er vi her. Altså, der bliver klippet for meget i det. Altså, der ved, lad os da få nogle sekvenser på 2 minutter eller andet, der bliver... Det bliver skamklippet, det er for meget vip. Alt for meget. Ja, der er lige en... Ja, for lige en blank, der er. Okay, man kan stadig ikke bare, ja. Se os. Der er noget galt med kameraet, så vi kan ikke huske. Vi har bedt tjeneren om, at hvad var det, du sagde? At komme med hans bedste drink. 2 bedste drinks. Det er vildt spændende. Wow. Shit, hvor larmer der. Er det til mig, eller hvad? Ja, hvad fanden er det? Hvor er der drinks, babe? Sørg for, at den ikke er i fokus. Klokken er lige p.t. næsten 12. Nu er vi hjemvendt fra vores lille restaurant. Sådan. Vi fik så er det mere stille og roligt. Så skal vi over til Eiffeltårnet, fordi vi har hørt på TikTok. Ham der, han er varm. Hvorfor han er varm? Fordi han siger næsten aldrig noget. Han er bare stille og rolig. Der går det ikke ligesom. Kender du det nu? Er godt. Hun ikke kun ikke, der kender det. Men han bare... Han er der bare. Det er rigtig godt. Stille og roligt. Det er perfekt, man. Det sådan skal være. Tip-top. Klokken 1, ja. Der skifter lyset til sådan kønsnede blinkelys, så det skal vi selvfølgelig opleve. Derfor går vi til Eiffeltårnet her om lidt. Sådan.
Okay, det, så så vi Eiffeltårnet i et sekund, og nu brandalarmen går i gang. Wow. For helvede, fuck, det larmer meget. Ja, det skal... gør det fandme meget. Sådan. Så er det hjernebedring. Ej, det, hun klipper alt for meget. Ja, det gør alt for meget hjernebedring. Ja, og så får vi noget... ja, tak. 20 minutter i 11, og... Og hvad så? Jeg har gjort mig klar nu. Vi mangler lige at finde noget outfit, og Emil han skal til at gøre sig klar nu. Og skal vi ud og have noget morgenmad. Hun er færdig, han ligger bare i sengen her. Shit, det er varmt. Følg med i, hvad der sker i dag. Vi blev jo vækket i morges kl. 8 af en brandalarm eller sådan noget. Det er vi er på vej ud og sådan noget, men de sagde heldigvis det ikke. Vi er på vej ud eller sådan noget. Vi blev vækket af en brandalarm eller sådan noget. Ja, altså hun er sikkert meget flink, men hun er ikke så skarp. Men det er hun ikke. Det er ikke skarpheden, der er connecter. Det er det ikke. Men ros for indgår og patter. Ros for det. Det parter at være, når hun er med i Josefines morgenvideo. Noget, så vi begyndte at sove igen. Så det var super dejligt, at vi vækkede kl. 8. Ja. Prut, tak for musikken. Hvad ligner her? Prut. Et spøgelse. Ja. En lille spøgelse. Der er ikke nogen, der liker mit billede. De synes alle sammen, det er dårligt. Ja, men så lad være med at bruge fucking Instagram i 2023 eller 2022. Slet lortet, mand. Det er jo ligegyldigt. Se et billede. Optag en video, hvor du siger, prøv lige at se den her brandalarm, der bare fucking smadrer mine ører. Det kunne være en rar video. Ikke et andet billede, hvor du står sådan her. Slet Instagram. Det er fucking lort, ikke? Du har sikkert meget godt i gamle dage. Det er lort, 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 lort. Smid ud. Det er lort. Næh. Lav en lille video på 5 sekunder. Det er fremtiden, baba. Nu tordenmås. Okay. Nu kommer jeg i hvert fald ikke til at fryse, når jeg har... Tordenmås. Lige slaske trøje på. Så har vi fundet... Han går helt i baby mode. Prøv at se ham. Prøv at høre, han går helt i baby. Næh. Næh. Men nu tordenmås. Nu kommer jeg i hvert fald ikke til at fryse, når jeg har min islandske trøje på. Så har vi fundet... Vores lille spot, hvor vi skal sidde og have morgenmad her. På samme restaurant, som vi spiste på i går. Og det er også lige ved Eiffeltårnet. Hold da op, den lækker sag, jeg har her. Det er ikke dejligt mad. Det må virkelig være lort, det her, ikke? Prøv det her. Prøv det her. Du sidder og æder herude, og så går der folk direkte forbi hele tiden. Altså, han kan jo snotte ned i maden, du. Altså, det må være fucking lort. Altså, det sådan noget her, det synes jeg, det er fuldt lort. Sidde sted, hvor der hele tiden nogen, der går forbi hver tredje sekund. Prøv at se her. Allerede her, der er bare tre mennesker, bare lige på et sekund, der går forbi. Man kan fucking ikke sidde i fred, jo. Det er rent lort, det mener jeg. Det er så langt fra noget, som jeg nogensinde vil give. Fuck, det er lort. Lækker sag, jeg har her. Det er ikke dejligt, maden. Men sikke en udsigt, jeg har, hva'? Ja, det er dig. Ej, det er et hjerteprut. Hvad er planen? Hjerteprut? Jeg spiser nu, og nu skal vi over til noget, der hedder Montmartre. Godt, så kører vi. Ja, ja. Shit, man. Optag et sekund. Okay, metro. Det kører vi. Nu er vi ankommet til Montmartre. Og der er sygt mange mennesker, og jeg tror, vi er på et eller andet bjerg. Ah, bjerg og bjerg. En bakke. Et bjerg. Og det er ret hyggelig stemning her. Hun laver lige en pandekage. Vi er kommet ind i en lille hundepark. Hej! Hundepark? Det er jo psykopat. Altså, hunden, det er livsfarlige. Jeg har fortalt, der var en lille historie med en hunde her, ikke? Jeg har fortalt historien. Skal vi tage den igen? Jeg var ude og gå en morgentur, du ved, klokken var mellem 7 og 8. Jeg var varm, du ved. Lige ude og lige connecte de områder, du ved. Ikke? Lige ude og... Ja! Jeg skulle lige ud og røre benene, du ved, inden streamen startede. Det var dengang på Twitch, og jeg skulle lige ud og finde ud af, hvem fuck jeg var, du ved, ikke? Bop, skulle lige gå morgentur, inden vi skulle at spille Fortnite Viewer Games. Det var det, vi kørte dengang, jo, ikke? Så lige ud og gå en lille tur. Så kom jeg gående ned i sådan en skovområde, du ved, ikke? Og der var sådan en sti ind i skoven-agtigt, du ved, ikke? Og du kunne ikke gå, altså, du var ligesom fanget, når du var derinde, så skulle du gå tilbage. Så kommer der to gamle damer, gående, fuldstændig psykopatisk, de kommer og går imod mig, ikke? Og jeg går sådan helt ud i siden, for de kommer gående med to hunde, og jeg skal fandme ikke i kontakt med nogen hunde nogensinde. Jeg går så langt ud til højre, som jeg overhovedet kan. Jeg krammer simpelthen buskene, og hvad fanden der er der, træerne, dem krammer jeg. Og de der to hunde, de går fuldstændig amok, de stiller også sådan her,
og så løber de imod mig på fuld hammer. De har ikke snor, ingenting, og løber de imod mig på fuld hammer. De har mor i øjnene, de hunde der, fordi de skulle ligesom beskytte deres to gamle damer, som connecter dem. De løber imod mig, de hunde der. Og jeg tror, jeg skal dø. Så jeg eksploderer sådan her. Så mest psykotisk som muligt. Der kommer to psykopathunde hen imod dig. Hvad skal jeg gøre? Skal jeg bare lade mig bide ihjel? Jeg eksploderer. Så den ene hund, den ene hund går væk, og den anden hund, den løber 500 meter den vej. Det er fuldstændig vanvittigt. Din første prioritet, det er, når du har en hund, det er, at den ikke generer andre mennesker. Det er din første prioritet, hvis du ejer en hund. Og der, det er ikke alle mennesker, der har lyst til, at din hund kommer hen til en. Det er ikke alle mennesker, der har lyst til, at din hund kommer hen til en. Jamen, den gør jo ikke noget, ikke? Så er der hunden, som fucking skambider børn i hovedet, du ved, ikke? Så også noget med en hunden, som løb ind på et gymnasium eller sådan noget, for noget tid siden, og bed eleverne derinde og så videre. Hvis du har din hund med ude, så holder du den i snoren, så du i hvert fald ikke generer andre mennesker. Efter det, så skal jeg aldrig se en hund igen i mit liv. Der kommer to hund, dræber hunden hen imod mig. Jeg sprang i luften. På tænk på, hvis der er nogle mere psykopatiske hunde, så var jeg blevet altså, nærmest bidt i hjælp. Altså, på tænk på, hvis der havde været en rottweiler eller pitbull eller et eller andet. Det var det jo ikke. På tænk på, hvis der havde været det. Så var jeg fucking blevet, altså var jeg blevet bidt i hjælp. Altså, det var ikke. Hunden, det er psykopatisk. Det er fint, at du har en hund, men du skal holde den væk fra andre mennesker. Den skal fandme ikke tæt på andre mennesker. Det er psykopatisk. Ja, det er psykopat, der. Det er det. Så er vi her. Okay, ja. Hjælp mig. Så er der udsigt på gangen. Okay. Ups. Ja. Fedt nok. Shit, man, altså, de æder hele tiden, altså, men okay, de bevæger sig også, og så er de unge, så man bliver aldrig fed, hvis jeg spiser det der, man, så er det 500 kilo direkte. De æder hele tiden. Shit, det var så der er rigtig mange, der spurgte, hvor det er, vi har købt de her mutis henne over der, ja. Altså. Inde i den her Fren Prix, er der de her bokse, hvor man kan købe dem i. Emil, han har lige smuttet ind på Domino's, han skulle selvfølgelig have en lille pizza, as always, så jeg står bare herude og venter imens. Det er vejen frem. Vi er kommet hjem på vores shoppetur og vores lille sightseeding-tur. Og jeg vil købe noget her i... Sightseeding? Okay, sightseeding. Okay. Bershka. Vi har købt nogle parfumer i Zara. Det jeg har købt, det er bare sådan en helt basic hvid twist. Og så købte jeg nogle her kakke. Ja, dem har hun sikkert 50 af. Bukser, tror jeg, eller hedder det? Jeg ved ikke, hvad det hedder. Ja. Jeg købte i hvert fald sådan nogle her bukser. Og så købte jeg den her PU-jakke. Hvad hedder det? PU-jakke. Det der materiale. Det er klart. Så sådan nogle bukser i. Altså. Det har du sikkert brug for. Det er købt. Klokken er blevet 4. Må vi se en pizza? Nå. No. Vi har omklædt nu, og klokken er... Omklædt? I har klædt om? Omklædt? Hun er altså hendes... Ja, men hun, altså, som sagt, altså, Rebecca, hun siger også et måned. Ja, det siger hun også, du ved, ikke? De kan finde ikke snakke, men det behøver man heller ikke. Det lever hun bare at vise røv og patter. Det gør hun så ikke så meget her. Det er stor ros for det. Men ja, de er ikke særlig varme op i hovedet, du ved. Det er de ikke. Altså, både Rebecca og Josefine Simone og Ole her, de er, altså, dumme som en dør, ikke? Og så havde de en søster. De har den der søster, som ikke ligner dem, de ligner rimelig meget hinanden, der på en eller anden måde, man kan godt se de søstre, du ved, ikke? Så havde de en fire søster, en der, hvad hedder hun, Mills eller sådan noget der. Jeg ved ikke, om hun har den samme mor og far, det ved jeg ikke, om hun har, fordi hun ligner dem slet ikke. Men hun er varm, hun rammer skoleheden, og hun, ja, hun har hjernen, men de tre andre, ja, de er ikke for kloge, ja, det skal jo ikke. Jeg er blevet. Det behøver man heller ikke være i 2023, der kan man noget andet, der kan man tjene med på andre måder. 7. Og vi skal ud og spise på det, der hedder Pink Mama. Det skulle være et godt sted, umiddelbart, så det tager vi hen og spiser på. Vi står og venter på metroen. Vi er kommet ind på Pink Mama, og vi står og venter på metroen i et klip på et sekund. Vi står og venter på metroen. Ding! Så er på sådan en sharing table, hvor der er vildt mange andre mennesker også. Så det er super. Så har vi fået vores mad. Man kan ikke se det. Så har Kong Emil fået kameraet til at virke. Åh, så kører vi. Godt. Så han har, nu har manden kamera, så fucking kører vi. Det er meget bedre, ikke?
Jeg har kugler med det her mærke super, så man kan bide over det her. Jeg tror, det passer lidt af. Det er pasta. Vi kunne ikke spise op. Det smagte ikke så. Kunne ikke spise op? Nå, så er det derfor, at de hele tiden æder, fordi de spiser en lille smule og smider resten ud. Smart, mand. Det er klart. Godt nok, det er klart, det er klart. Det har jeg slet ikke tænkt over. Jeg tog 2 dage for at gå og pive det her kamera. Så kigger jeg på det 10 sekunder. Det er fordi, han er en gud, jo. Han er varm. Jeg død. Han er varm. Giv mig lige det der, skal lige fikse det. Bop! Godt, Emil. Bare sige, jeg er god. Vi roser de der gutter altid. Prøv så godt, han lige lavede den der lige før, den der, jamme. Udover det, så roser vi altid gutterne, altid. Altid. Det er første gang, vi er med i metro, hvor det ikke er helt proppet, så der er ikke rigtig nogen mennesker inde i den her. Nu skal vi over til sådan en hidden boy, den der, man har set på TikTok. Hidden hvad? Boy? Ja. Den har jeg i hvert fald ikke set. Og kan fokusere slet ikke. Nej. Hvad sker der? Nej, musik er farligt. Farlig musik. Hold da kæft. Så skal der drikkes igen, baba. Shit. Der bliver virkelig hygget. Det smager af pis, Jan. Det smager af pis. Jeg kan ikke musik. Det skal bare. Det kom på en ny bar. Så har jeg været før, fordi der er danskere. Den anden bar var lort hygget her. Danskere, altså. Lort. Nu har vi fået fandme. Yes. Fanta Branca, føj for satan. Du må ikke brække den frugtkasse op for den. Var det godt? Nej, det var lækkert. Kan man være med at sige prut? Altså, så kalder han fucking for, jeg ved det ikke, diarré, et eller andet i stedet for. Bare ikke prut. Du er en prut. Kom så prut. Hallo prut, skal vi lige gå en tur prut? Stop! Men jeg tror også, at Josefine Simone, hun kaldte Louis for prut. Var det ikke det? Nu er det dømt mækken tid. Yeah, en måske. Jeg har sgu lånt Emils tøj. Jeg blev lidt for kold. Du lige ved Lina, der kører BMX. Ja, jeg er Lina, der kører BMX. Så er vi her. Jeg kunne ikke se, at prisen blev også ligge det. Vi får vores mækken. Status er, at... Lige, vi er fucking stiv. Vi går ned her. Vi er stiv. Vi er stiv. Så vi får... Mongo Chibi, jeg er stiv. Fuck, hvor er det godt, mand. Få smækken. Status er, at... Vi er fucking stiv. Vi... jeg havde den der streaming-gang, hvor jeg rendte rundt. Vi er stiv. Shit, det var godt. Shit, det var godt. Godt. Hvad så? Skal vi sidde og se Anna Pihl og have mækken? Godmorgen. Du skal se Anna Pihl, det lort jo. Og en sidst der sagde han sig i respekt med Champions League, der var der skulle han lige se, hvordan han gik med fodbold. Det skulle han ikke nu. Put. Jeg pakker, for vi skal tjekke ud af min time. Sådan. Hvorfor holder det her nede? Jeg vil i hvert fald se min armhul over. Shit, man. Det virker ikke, det her. Nej, men hvor meget lort har du også købt? Det er helt perfekt, det her. Shit. We got it. Sådan, så ser vi farvel til vores elskede hotelværelse, ja, her. Hej. Så har vi fået morgenmad. Så spiser vi det. Vi spiser hele tiden. Fransk restaurant. Få en lille varm kakao. En croissant og noget brød og en juice. We finished. Nu skal vi tage og gå op i Eiffeltårnet. Vi skal derop. Og nu tager vi kommer ind til Eiffeltårnet. Og vi skal til at gå op, ligesom alle de mennesker, er på, de er fuldt på vej der. Det er ligesom... Altså, jeg har aldrig været Eiffeltårnet, så jeg ved ikke, hvordan det fungerer. At vi skal op, vi skal bare bygge de der tårne der. Så starter vi altså. Tag det første skridt på. Kan du se? Shit, man. Skal du allerede pause? Holy fuck. Hold hårdt. Det vil være nemt at gå op der. Nemt. Jeg vil være fucking verdens bedste. Du går med den der, for der er en, der har det hårdt her. Snart på første etage. Og vi er på første etage. Oh, vi skal bare lidt længere op. Vi skal... Okay, så kan man købe noget at drikke, det ved jeg. Ja. Så er han i... Oh, ja, så er det. Ej, det er jo genialt, det der jo. Så går man op, og så køber man lige, du ved, ikke? 4 euro her, et eller andet her. Coca-Cola sukkerfri. 5 euro, du ved, ikke? Hvor meget 5 euro? Skal vi lige google, hvor meget 5 euro er? Skal vi lige google det her, ikke? Sådan her, ikke? Han faktisk her. Okay, 5 euro, det er... Ja, 37 kroner, så kører man der, ikke 37 kroner, bo. I gang med at købe en Coca-Cola og en vand, fordi han kunne ikke overleve uden.
Så er vi der næste, de sidste par skridt. Så er der sikkert butikker længere op. Jeg skal sidde noget. Wow. Holy fuck. Man kan se, hvor det er helt. Vi skal der bestå. Så blev tøjet og smidt. Det er simpelthen voldvarmt. We made it. Shit. Ja. Det var virkelig forfærdeligt. Nej, det er sjovt. Så fik du noget motion i dag, det smager lamselov. Vi sveder over. Lamselov? Det kommer til at lukke flyet. Kom så. Så er vi på second floor. Shit, man. Jeg tror ikke, falder ud, man. Holy fuck. Så er vi kommet herop. Det er så hyggeligt her, vi løber. Jeg har faktisk aldrig set en video op for Firefotormen, så det er faktisk meget varmt det her, det er det faktisk, ikke? Igen, vi er nødt til at rose det her for en røg og patter. Du ved, altså det her er meget bedre Josefine Simone-video. Det er klart, det er måske ikke lige så content at se det her, fordi Josefine Simone-video, der er hjerneblødning, når som helst, du ved, ikke? Men det er faktisk bedre at se det her, fordi det er mere ro på, ikke så meget musik, ikke noget røg og patter. Det er klart, hvis man skal se mere seksuel content, så er det klart, så var også Josefine Simone. Men det her, det kan man jo holde ud og se. Det her, altså ikke siger, jeg er stadig ikke i målgruppen til det her, du ved. Men det her, det kan man i hvert fald holde ud og se. Det kan man holde, ret pænt, hvis jeg ikke får det. Holde ud og se det. Ikke? Og ham der, han er også, han er stille og roligt nede på jorden. Man kan holde ud og se det. Og det er der sgu ikke meget, man kan i 2023. Det er det sgu ikke. Så det er roser varmt. Det må vi sige. Bye. Åh, det begynder at regne nu. Vi skal ned. Nej. Vi skal ikke ned. Hvis det regner, så er det noget mig. Vi vil gerne ind. Det var ikke meget, vi skulle se lidt mere deroppe, du ved. Ikke? Var der en, der sprang ud? Hvad sker der, du ved? Ikke? Til byen nu, og vi overvejer at tage sådan en her lime til metro. Vi prøver så, om det virker. Så fik vi det til at virke, så nu skal vi ud på den her lime over til metroen. Shit, det er smart, det der. Holy fuck, man. Shit. Og de kører 2-1. Det er anstrengende at stå herom. Også fordi man ikke lige har vildt meget plads. Ja, det er klart. Nu har vi jo kørt fået over. Så fik vi også fået, og nu skal vi med metroen ind til byen. De fødder, de lugter. Lugter dine fødder. Vi skal prøve de her sko her. Det er for små. Emil har fået købt et par sko. Altså, jeg har et par sko. Jeg har haft de, ja, 5 år eller sådan noget. Jeg har haft de sko 5 år eller sådan noget der. Et par, babbe. Og så har jeg et par reservesko, der ligger et eller andet sted herinde. Ham her, han har måske, ja, jeg gætter på, at han i hvert fald har taget op på sko. I hvert fald. I hvert fald. Wow, på musikken. Endnu en ting for Nike. Og nu skal vi ind og have sushi. Så ret hyggeligt ud herinde. Sushi igen. Vi kan ikke nå at spise sushi. God idé. Drop det. Tag mærken i stedet for i lufthavnen. Vi tænker bare at spise i lufthavnen. Yeah, vi er der så meget mere. Vi må spise i lufthavnen. Var det godt. Metroen er umiddelbart lukket igen. Så nu finder vi en lime og tager den hjem. Okay. Det var også meget sjovt. Lime, det der. Så har vi haft os en god og lang lime-tur. På et par 20 minutter eller sådan noget. Jeg har vildt ondt i fødderne nu i hvert fald. 23 minutter. Og så er det mærken. 6 euro. Jeg predikter Mac'en eller Burger King i lufthavnen. Det predikter jeg lige nu. No joke, det predikter jeg. 6 euro for 23 minutter. Det gør jeg. Nej, det er perfekt. Hvad er det? Jeg skal selvfølgelig have en Fanta. Strawberry. Kan man købe Fanta? Kan man det? Så sidder vi i taxaen på vej på lufthavnen. Så. Nu er vi kommet ind i lufthavnen, og vi sidder her og får noget running sushi. Lad nu være, men det er ikke fucking sushi hele tiden, mand. Hvor Mac'en, hvor Burger King, eventuelt KFC, du ved, han ramte Domino's, det var varm. Der var sushi hele tiden. Det er jo fordi, hun styrer showet jo. Ole, hun styrer showet. Emil, han er bare med. Ole, hun styrer for meget. Hun må fandme stoppe. Nu må Emil på benen. Han må sætte sig respekt og siger, hvor du var på løg, din kæft. Så vil du have Mac'en. Sushi hele tiden. Måske, altså, hvis sushi er acceptabel, måske 21 gange, kan sushi være acceptabel. Du ved, det kan det være. Man sidder der med fucking han spiser pind og sådan noget der, ikke? Og så der noget avocado ind i midten, eller en eller anden rådden rej, eller noget fucking råt. Alt er råt. Så det er fandme stege så meget, altså det pisser ham, og det er sort, så bare knæs ind i kæften. Sushi vil være okay 21 gange, max. Men så skal man altså have noget, man kan ikke bare sidde og det fucking bliver større og større ind i munden. Det er lort. Lort! Det er lækkert. Det kan da hurtigt blive fucking dyrt, kan det lige regne ud. Ja. Så tager jeg bort, så er det fast afsted. Ja. Vi skulle have været med flyet nu. Flyet? Ja. Er lige nu, jeg har en, der er lige kommet op med hårdtørn. Vi skal lige skynde os at gøre
Vi er jo færdige her. Kan vi så ikke? Der var en eller anden... Ja, jeg undskylder, hvis man kan høre overtøren. Det er ikke sikkert, man kan høre den, men den larmer fucking meget. Så han havde nogle problemer og skulle skynde sig hjem, og der var ikke plads til flyet. Og der var ikke nogen andre, der gav sig, så vi gav os. Og så tager vi så et fly i morgen, og så får vi så hotel og nyt boardingpass, og så får vi... Der var overbukkeflyet, ja, det er en klassiker. Voucher for det. Det var mest fordi hun græd helt vildt, hende der, som der ikke kunne komme med flyet, fordi der var for mange mennesker. Ja. Og så, altså der var ingen andre, der gik, så tænkte vi, så gør vi det bare. Altså. Som så gode mennesker, vi er. Selvfølgelig lidt nederen for os. Jeg tror, hvis hun havde brug for at komme mere hjem, end vi havde. Så det bliver en lidt længere blok. Så nu skal vi sove på den hotel. Det er status. Ja. Nå, men nu har fået vores mad, jeg ved ikke, hvad der skal. Ja, hvis der er, så er der mulighed for ny mad. Det er jo varmt, ja. Skal få lyset, men jeg synes lige, vi skulle vise jer det. Shit, hvor lækkert, hva'? Der kommer musikken. Jeg er stadig i Paris, ja. Lufthavn, med det her dejlige Maxi Hotel. Det mad, I fik i går, det smagte af helvedes til. Nej, det gjorde det smagte for... Shit, man, smager ikke meget. Jeg undskylder for det der fucking hårdtør, men sådan er livet lige nu. Vi falder med. Prøv at se her. Det noget, I fik i går, det smagte af helvede. Han smagte hende der. Fælde. Undskyld, det smagte virkelig dårligt. Han smagte, svækker ikke bare. Det er jo psykopat vold, jo. Okay, ja, okay. Så er morgenmad, ja, lige præcis. Og så er vi i lufthavnen. Ja, ja, og så flyver vi. GG's. Tak fordi I så med. Vi slukker videoen lige hurtigt, for der er en hårdtørre, der kører på fuld hammer. Live videoen, vi skal se mere. Ole og Emil på afvej. Hej.